Mit bedste scoretrick er helt sikkert at bruge den her dejlige stemme her. Og så bare fortælle de bedste ting, som der er, din pige gerne vil vide. Som eksempelvis, at hun har pænt hår. Jeg kan ikke finde ud af at score. Hvis der nu står en pige, ikke? Så kan jeg finde på at bare gå ind til hende og sige, hey, altså, du kender mig godt, men min pik, den er hård. Jeg håber, at du har en rigtig god forsikring, for jeg har lige fået en kæmpe bule i mine bukser. Så. Hallo, du er god til at knække fingre, ikke? Vil du knække min pik? Er du god til at spille guitar? Er du god til at spille guitar, siden du går med G-streng? Altså, det er ikke mit eget, vel? Jeg må gerne bruge det alligevel. Mobo? Det virker 99% af gangene. Ved du, hvorfor de kalder dig for baby? Fordi Justin Bieber synger om dig. Baby, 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 oh. Hvad? Er det et spejl, du har i dine bukser? Nej, hvorfor det, siger hun så? Fordi jeg kan godt selv se mig i dem. Booyah! Ej, det spørger du ikke mig om. Kom lige, Albert. Hvad var det nu, hvis vi nu gengiver den helt 100%? Det er svært, det her, men... Vil du gerne åbne min dåse sodavand? Den er sådan rimelig iskold lige nu. Tal til mig. Jeg plejer at gå over til pigerne på diskoteket. Oppe af baren. Og så siger jeg, at jeg kan give dig et shot, hvis du har 18 års ID. Og så giver jeg dem et shot. Først så køber du roser. Og når du har købt de roser, så maler du dem gyldne, sådan så de er guldfarvede. Så skriver du love på alle bladene. Og så beder du beder pigen om at tage de der blade af. Og så står der love på dem alle sammen, og så siger du, det er fordi, jeg elsker dig. Og så har du simpelthen hende. Nogle gange gør jeg også bare og siger, hey, vil du danse? Først skal du lige altså få fundet dit bytte, ikke? Og så er det, du følger efter hende i toget hen mod metrostationen. Hun har stadig ikke opdaget dig endnu. Og så er det, du sådan dufter til en snakke, når hun stiger ind i metrotoget. Og så er det, at når du så får fat i hendes krave, og du står der og siger, altså, er du en lille engel? Fordi jeg dræber dig i nat. Og så plejer jeg at gå ind og sige til dem, hvad er det nu? Det er fordi, jeg... Hej.